Hej med jer. Over i datatransmissionsverdenen, der har vi et begreb, der hedder overhead. Og hvad er overhead egentlig for noget? Det har jeg faktisk fundet et godt eksempel på, som jeg lige vil dele med jer. Det her, det er en kasse. Den indeholder en vare, som jeg har bestilt. Lad os kalde den vare for payload. Og hvis man gør det, så kan man sige, at overhead, det er faktisk payloads størrelse i forhold til pakkens størrelse. Så lad os prøve at pakke ud og se, hvad der er. Der er noget papir. Det var ikke det, jeg havde bestilt. Der er meget mere papir. Det var heller ikke det, jeg havde bestilt. Og så er der den her lille kasse. Den kunne lige være der. Men det er jo ikke det, jeg har bestilt. Vi er stadigvæk ude i pakkeverdenen. Lad os prøve at kigge ind i. Se, nu nærmer vi os. Og herinde i, der har vi faktisk det, jeg bestilte. Et lille kameramodul til en Raspberry Pi. Det var min payload. Og det her, det var pakken. Normalt over i datatransmissionsverdenen, så er overhead ikke helt så stor, som den tilsyneladende er i postverdenen.